Indimellem, sjældent, men indimellem støder vi på en bemærkning, hvor menukortet er ligegyldigt. Hvor man ikke bare kommer for at spise, men for at være der. For at sidde i en lille krog, hvor værterne udstråler en sjælden tilfredshed, og at se dem arbejde. Hvor man med det samme forstår, at det er her, og kun lige her, at de altid har hørt til. Det er da utroligt, sådan en flok voksne, men ikke kan finde ud af at komme til tiden. Jamen, han er også på Polen. Det er sgu da lige meget. Man kan da godt finde ud af at komme til tiden alligevel. Kan vi nu ikke prøve at være søde ved ham? Hvorfor kommer du for sent? Hvad sagde han der, Peter? Det er sgu da ikke, mand. Det er sgu da som om, at tage noget diarré der, hva'? Jamen, det har mange af de der langtidschauffører. Det kan være lidt derfor, det er det der gulders der. Så er det vel i orden, han kommer for sent. Hold da kæft, mand. Jeg har diarré siden jeg var 16. Cigarettes? Hvad satan? Det er sgu da ikke, prins. Hvad så? Hvad fanden skal jeg med 34.000 kartoner grønt nu? Der er sgu da ikke nogen, der ryger med 2 smøger. For satan. Cigaretter? Slap nu af! Peter, kan du ikke lige... Arne, mand. Kom nu. Helt ærligt, mand. Ej, mand! Torgild! Klor dig på. Er du døv? Hvad klor dig på? Skal du glo? Store, fede ko. Kæft, hvor er der grimt, mand. Bagko. Er det ikke sjovt? Pustede I ikke også æg, da I var små? Jo, jeg gjorde. Hver år til påske, der henter min far 40 æg ude i hønsene, og så puster vi til vi var helt røde i hovederne. Hey, det var så sjovt. Havde I også dyr, dengang I var små? Skal vi ikke bare koncentrere os om æggene? Så er det din tur, Torgild. Det gider jeg ikke. Ej, kom nu, alle de andre, vi har. Altså, hvis nu Torgild ikke har lyst, ikke? Han ikke? Okay, så giv mig det ikke der. Det var godt. Ej, Torgild, du kan jo virkelig ikke finde ud af det der. Nej, lad nu Torgild selv, ikke? Ej, men jeg har da ikke set nogen, der har været så dårlige til det der nogensinde. Hvad? Bare glem det, Torgild. Der er noget galt med det, ikke der? Stefan, få lige væk herfra. Hvad skete der? Ja. Prøv at se, det ser helt mærkeligt ud. Skallen også. Du kunne sagtens have pustet det, ikke der, Torgild? Yep. Det er en syg høn, der har lagt det æg. Ja, mand. Prøv at se skallen, mand. Den skal også helt underlig. Yep. Skal bare glemme det der. I de sidste 7 år har jeg besøgt flere restauranter, end de fleste mennesker har på et helt liv. Jeg har aldrig før mødt så elendigt et måltid, som det jeg fik på restaurant Blinkende Lygter. Men trods den sundhedsfarlige service og udkogte og kun delvis skrællede kartofler, så giver jeg dem alligevel 4 stjerner. 1 for Stefan, 1 for Peter, 1 for Arne
og en for Torgild.